Hej, mit navn er Ketty Sratsky. Jeg er 52 år bosiddende på Bornholm. Jeg vil gerne lige bruge et par minutter på at præsentere min idé og det, jeg gerne vil fremadrettet. Jeg er uddannet sygeplejerske, men har i 20 år arbejdet med plejebørn, børn med diverse diagnoser, tidligt skadede børn. Jeg har blandt andet haft børn i akutanbringelse i en årrække. Og gennem årene kom ønsket så om at forstå baggrunden for de her børns reaktionsmønstre og finde ud af, hvilke påvirkninger den opvækst, de har haft på deres udviklingspotentiale. Det var startskuddet til en længere rejse, hvor jeg blandt andet tog uddannelsen som småbørnskonsulent og har taget en hel del kurser gennem årene. Det har været svært at komme ind og finde svarene. Jeg har måttet søge mange forskellige steder. Jeg har blandt andet haft et tæt samarbejde med Hvidovre Familieambulatorium i en årrække. Men hen ad vejen har jeg fundet svarene. Den neuroaffektive udviklingspsykologi har blandt andet givet nogle gode svarmuligheder på, hvad det er, der sker neurologisk med de her børn, som bliver tidligt skadet. Og når jeg siger tidligt skadet, så mener jeg jo skadet blandt andet i fostertilværelsen. Det er en anerkendt udviklingsskade i verden, men herhjemme har vi ikke været særlig gode til at anerkende den. Og i mit arbejde med de her børn, som er blevet skadet i fostertilstanden, har jeg ofte oplevet modstand i systemet på at anerkende de skader, de her børn har været udsat for. Det er meget voldsomme skader, kan det være. Og det er i hvert fald noget, der er meget begrænsende for de børns udvikling. De bliver ofte ladt i stikken af systemet, og i og med, at viden omkring de her børns særlige behov ikke er særlig stor, så bliver de her børn også ofte glemt. Jeg vil meget gerne være med til at udbrede viden omkring, hvad det er, der sker med børnene i fostertilstanden, og hvilken betydning det har for deres udvikling. Og det vil jeg gerne gøre via kursusvirksomhed, og være med til at få den viden til at brede sig som ringe i vandet. De har meget stort behov for hjælp, de her børn, og de har et stort udviklingspotentiale, hvis de bliver mødt korrekt. Så jeg håber at komme i betragtning. Tak.